Hej, jeg er fucking sammen med fucking Sarah Sørensen, og hun fucking sidder lige fucking her. Hun er fucking ved at fucking klikke fucking ud. Du ser fucking fin ud. Jeg fucking finder fucking hele tiden fucking. Sig noget fucking mere. Hvad fuck skal jeg sige mere? Ja, jeg fucking vil. Sarah hun fucker, eller Sarah hun bander fucking alt for meget. Det gør jeg fucking ikke. Det gør du fucking jo. Det gør jeg fucking ikke. Du siger fucking hver gang du siger fucking noget, mand. Det gør det fucking også. Nej, det gør jeg fucking ikke. Det gør det fucking ikke. Det gør jeg fucking ikke. Kan du sige fucking farvel, Sarah? Farvel.